Okay, i dag har vi fået opbygget vores opgave. Og vi har fået en ting, vi skal bruge. Ja. Så har vi fået uddelegeret, hvad vi skal lave hjemme. Til i næste uge. Lidt teori. Og så er vi blevet enige om, at vi vil bruge den, hvad var det, den hed, den der metode? Makroindeks. Ja. Og lige få den i børnehøjde. Ja. Til 6. klasse. Ja. Kim, vil du sige noget? Nej. Godt. Ja. Det går sgu godt. Ja. Det går fremad. Fedt. Det her, det er mærkeligt. Næste gang skal vi have lavet en materialeliste. Det skal vi. Ja. Og lige få samlet op. Ja. Og så håber vi bare på, at vi kan nå det. Det kan vi godt. Ja. Og det bliver noget fornuftigt. Vi får lavet. Ja. Slut. Ja.